Hvad siger du og griner? Hvad er det, du læser? Er det ser og hører manden, eller hvad? Okay. Glenn, den der Enduro der, hvorfor, hvorfor pille du blinklys og sidetasker og alverdens ting og så af? Det ved jeg ikke. Ellers så vil de nok gå helt bagover på Grosnit gæstebogen, tænker jeg. Ja, de går godt nok til en lige for øjeblikket, ikke? Jo. Ja. Det er da en fed cykel, det er den her, ikke? Ja. Nej, hvor satan. Kører du stærkt på den? Og vi siger tak til Hånsen, ikke? Jo. Det er jo sat nemlig ikke seriøst det her. Du skal til Destinations. Ja. Og kører frem nogle franskmænd. Ja, det satser vi på. De siger, du er vanvittig, når man går over grænsen. Passer ja. Det? Det er rigtigt. Hvad regner du med? Det ved jeg sgu ikke. Jeg regner ikke rigtig med noget. Jeg tror bare, tager det som det kommer, altså. Jamen det er jo ikke godt nok. Der er nogen, der bliver fravalgt på grund af, at du er kommet med. Så skal du ikke stå, ah, jeg er tilfreds. Bare vi kommer ned i Tyskland et eller andet sted, ikke? Ja, nej, det vil jeg ikke sige, men altså sådan, det er jo altså. Det er jo første gang, at jeg skal være med der, så jeg satser på, at vi kommer med til de sidste, altså til A-finalen og sådan noget, så jeg vil da gøre mit bedste, for at vi får et godt resultat. Men hvordan bliver det her med at så skal køre på en større maskine, end den, du måske egentlig plejer at køre internationalt på? Det ved jeg ikke rigtigt. Det tror jeg ikke har den helt store indflydelse. Altså, jeg føler mig rimelig godt tilbage på den, så jeg tror ikke, det er så stort problem. Så jeg har jo vendt mig hurtigt til den. Altså, en træning herude, så har jeg allerede vendt mig til den igen, så det bliver ingen problem. Men der er mange af dem, som du har lagt og kørt løb med og så videre, som ligger og kører for andre lande, ikke? Altså, man kan sige, de gode lande har jo selvfølgelig tre topkører og så videre, men så begynder det at rasle lidt nedad, ikke? Ja, jo, helt sikkert. Så altså, der er også mange af dem, jeg har kørt med i år i EM, som jeg så også skal køre mod i Open. Så altså, det er jo ikke sådan, at jeg bare kommer ned, og så er det bare kun topkører, jeg skal køre mod. Så det bliver også lidt det blandet. Hvor mange heat må man smide væk? Det ved jeg ikke. Man må vel smide et væk, tror jeg. Så kunne jeg jo have med. Ja, sagtens.